Og jeg har lys samtidig. Swag. Dennis, hvad skal vi lave senere? Det ved jeg ikke. Det der sindssyge mål, du lavede. Jeg elsker det. Det der, det der, hvor det var, du bare skulle til, det var fucking grineren. Ja. Jeg fik på at noget dernede. Ja, jeg er sikker. Jeg filmer hele tiden. Du kan se, der er lys. Der er hele tiden lys. Skal vi gå helt? Nej, lad os stoppe her. Prøv at flytte dig lidt. Kan du godt gå ind? Nej, prøv. Jeg fjerner mig. Det her, det er det sygeste sted nogensinde.